Vønner. Kanenani. Bossy. Det er kraftigt med tidsfølelse. Føler mig gone. Det er væk! Han er gone! Og Filse, nej! Ja, det er ham. Den æder med os, mand. Hvad? Jeg hopper ind i et hegn! Hvad fanden laver den? Nej! For helvede! Nej! Det er lidt for hardt. Så du ved ikke, hvor hardt det bliver. Det bliver så sygt hardt. Fuck, det er nemt at køre på den her. Hvad fanden sker der her? Fuck, det er langsomt, men du kan ikke ramme den. Det er fucking svært. Hvad? Ramte han? Filse! Kom. Ramme hende. Så kan du ramme. Hvordan kunne jeg springe længere fra det? High five. Nej, så ryger jeg også i vandet. Au! Jo, jeg først dræber jeg dig, så dræber du mig. Nej, nu kan det ind i en sten, altså det er din skyld det hele. Woohoo! Fucking. Jeg tager et jet. Fucking luk du pæl, eller hvad fanden det der? Og jeg tager et militær. Det er sgu da Wonky Donkey Guy. Det er ham. Hvis du dør nu ikke, så fucking mener jeg, så smadrer jeg dig. Det ligner fucking en Peter Plys motorcykel. Nej! Fuck hende, det er hendes skyld. Den Bugatti Veyron, jeg havde. Nej. Den vi kører rundt i, og... Nå, er den, du fantaserede om op i dit hoved? Altså, nu du... Jamen, hvad laver du også, altså? Du har fucket det hele op, altså. Hvor er det min... Hvad fanden? Calm down, altså. Calm down. Jeg tager din telefon! Jeg håber, det er dig, der kommer kørende der, for ellers er jeg død. Altså. For helvede, jeg kørte ind i et strøbræt. Fucking siger det til dig! Så du kan tilfældigvis tænke dig at komme herned og hoppe ind? Og nu er jeg nede! Hvad fanden? Kør for helvede, altså! My brand new lamp. Hvad fanden laver du? Au! Hold kæft, hvor du kører elendigt. Au, hvad laver han? Nu! Jeg kører også. Kør! Jeg er på vej! For helvede, du kører elendigt. Fuck, jeg mener det.